Hej alle sammen, og velkommen til episode 8 af min Hytale-serie. Sidste episode så gik rundt og så en hel masse ting herover, hvor der var en masse sjove fæstninger og sådan lidt af hvert, hvor man kunne kigge. I dag skal jeg hen og kigge på denne her base. Så det tænker jeg, at vi skal gå hen og kigge med. Jeg sidder og streamer imens, og jeg faktisk her blev også rated, mens jeg satte den her. Så det var også en sjov oplevelse. Så jeg håber, at I nyder videoen, og hvis I gerne vil se mig spille fuldt ud på Twitch, så kan I gå ind og følge mig der. Mit link er i beskrivelsen. Husk like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hej alle sammen, og velkommen til en anden episode. I dag så skal vi bygge lidt på huset, tror jeg. Ellers så, nej, det skal vi ikke. I dag så skal vi se, hvad den her sorte tingest er herover. Fordi jeg tror godt, det kunne være et eller andet sejt, for at være helt ærligt. Så der skal vi hen og kigge på i dag. Får vi lige gjort lidt her, så jeg har alt min mad et eller andet form for sted. Godt. Dem her skal jeg med igen. Det er også det, man laver på den bench, tror jeg. Jamen det tror jeg også. Jeg tror også, man bruger guld til et eller andet der. Nå. Vi skal hen og se, hvad den sorte klump er på mit map. Jeg går sgu den forkerte vej. Det er den her vej. Okay, interessant. Okay. Så det vi skal se på er... hvad det kan være. Hej du. Alright. Shit. Okay. Så jeg er på vej. Meget cute. Jeg kan se, at jeg er på vej derhen. Det var sådan lidt scary, at jeg kun har været det sted her. Der er også en cave entrance. En cave entrance der. Der er en buffoon, den har jeg nakket en af. Det her ligner også det et andet. Det ligner sådan lidt tempelagtigt. Bare mig. Sådan du ved, der er stairs og... Der er noget herinde? Nej. Oh shit. Slap af. Okay, hvad har vi hernede? Okay. Se der. Nu er det en svamp. Der er sådan nogle der mennesker der. En køer. Tetrabird. Okay. Der er kalve derovre. Så er der det her. Okay. Jeg føler, at hvis jeg går derind, ikke, så bliver jeg smækket. Lad os prøve. Okay, work in progress. Okay. Det var jo så det, kan man sige. Work in progress. Hvilket er færre, når det er sådan et helt nyt spil. Men så kan vi begynde at gå lidt mere rundt og se, hvad den her verden kan. Kan vi tage de grønne flammer med hjem? Det tror jeg måske godt, jeg kan. Det kan jeg. Dark Temple. Så jeg tror... Hej søde! Jeg tror... Okay. Jeg glæder mig til at se, hvad det her kan egentlig. I fremtiden. Og døren. Nu vil vi se. Server item furniture temple light door medium dot name. Fair. Okay. Nu går jeg jo bare for at se. Se, nu kommer jeg hen til nogle andre former for træer. Jeg ved bare, der er så meget explore ned under jorden. Se en wildhog der. Dem har jeg set video, eller dem har jeg hørt skulle være virkelig aggressive, når man kommer tæt på dem.
små pigs. Men du gør jo ikke noget. Sorry. Okay. Edderkop derover. Og den skal jeg nakke på grund af, jeg skal... Har jeg ikke flere pile, eller hvad? Nej. Jeg skal have det der venom sack, når jeg skal lave en alchemist workbench. Jeg nakkede Pumba, den er ikke så god til mig. Okay, det er nogle rimelig interessante træer. Okay. Så man får kun, man får ikke nogen branches. Okay. Interessant. Man kan kun sticks af dem. Hvad er det her? Det er majs. Okay. Fordi alt det her, jeg tager op, det er noget, jeg sådan kan bruge til at lave min farm. Fordi jeg kan ikke købe de der pulver, eller seeds hedder det pulver. Det er seeds, hvis jeg ikke har farmen. Hvad er det? Det er så derovre. Okay, det venter vi lige lidt med. Okay, det kunne have været lidt sejt. Ja, nu har jeg venom. Okay. Så de kan faktisk skade en relativt meget i lang tid, de der venom sacks der. Okay, I like this. I like this a lot. Flere majs. Der var en lille ule. Og det her, det er hvad for et stykke træ? Det var der white tree der. Ja, birch log, okay. Der er en lille hare deroppe. Der er godt nok meget, og altså, det er jo helt nyt alt det her. Se, nu kommer vi hen til noget blåt træ. Nogle pigs derovre. Der er også et eller andet herovre. Okay, damn. What? Okay, jeg troede faktisk, det var mappet. Okay. Så der er meget mere, end jeg lige havde troet, man skulle ud og kigge på. Så kan det godt være, at de der træer, jeg havde troet, det var i starten, det ikke har noget med noget at gøre. Er de onde, de der? Ja. Okay. Okay, jeg fik lige et nyt sværd her. Er der andet til det her? Okay, der var en lille kiste her. Med noget logs og sådan noget lidt. Se, det var sådan, jeg havde troet, der ville være lidt kister rundt omkring på den der anden store pavilion, jeg nakkede. Hej sød. Hvor er du sød, skat. Tusind tak, smukke. Tak. Tak, smukke. Har du også købt den til dig selv? Nej. Okay. Skal vi dele den senere? Det vil jeg meget gerne. Se, hvad jeg har fået. Yay! Yeah. Molle 9411 er på raid sammen med en gruppe på 4. Raid mod mig? Hvad betyder det? Det har jeg ikke prøvet før. Hvor fedt. Velkommen til alle sammen. Hold da op. Det har jeg sgu ikke prøvet før. Det var det meget fedt lige at opleve. Welcome. Thank you for the raid. Nej, hvad sker der? Raid. Hell yeah. Fuck, hvor fedt. Jeg ved ikke, hvad det er, men klasse.
Velbekomme. Okay, det er en dansker. Tak du. Ved med en pænt af dig. Raid-deltager. Fuck, hvor fedt. Velkommen til. Jeg sidder bare og hygger lidt på... No way. Hej. Den der kommer jeg ikke til at klare. Jeg sidder bare lidt og hygger på Hightail. Så det er jo mega fedt, at de lige kom ind og sagde hej. Det er mega fedt. Velkommen til. Så jeg ved slet ikke, hvad man skal gøre. Det er, hvor en streamer... Det er, hvor en streamer smider sine seere over til andre, når de hopper af. Nå. Fedt. Jeg så også lige, at stod 6. Tak for det, Molle. Mega fedt. Så blev det altså en god søndag alligevel, hva'? Nå, hvad var det, jeg skulle? Jeg ved det ikke. Jeg blev helt sucked in af raiden. Er det så bare en random en, vi vælger, eller hvad? Nej, der er et eller andet derovre. Raid-deltager. Fuck, hvor vildt. Det tror jeg sgu aldrig, jeg skulle prøve. Har jeg gjort det? Hvornår har jeg gjort det? Det er lige starten. Det er spil CS, det skulle da rigtigt. Molle, altså. Tak, Molle. Nu skal se, hvordan man skal reagere. Velkommen til. Damn. Okay, der. Tør jeg det? Jeg har ikke nogen bue længere. Okay, jeg går ind i ild. Stupid ass. Der er mange. Der er ulve og alt muligt. Gør det for seerne. Okay, jeg gør det. Se mig dø nu. Og så misser jeg. Ses. What the flip. Har de ikke en kise, lige kan tage, så daf. Der kastes med sten. Der kan komme op. Så har vi alfa-hunden der. Hvorfor gør de mig ikke noget? Det gør de også. Jeg kan se mod dem. Det er fint. Jeg kan se mod dem. Okay, så nakker jeg dem. Okay. Du er sådan en lille... Er du ikke... Så løber du! Hvorfor løber manden? Kom her. Okay. Altså... Man skal da ikke løbe. Fucking bitch. Okay. Okay. Så kommer lige et storfar her. Føler, han slår hårdere end de andre. Det gør han. Okay. Mit special attack, det er altså... Damn. Okay. Er der andre her? Der er flere ulve derovre. Ja. Der er en større ulv der. Okay. Okay, der er mange her. Okay, jeg kan godt... Okay, lige se om jeg kan få spist lidt her. Der er også nogen, der kaster med alle mulige våben. Hvorfor? Okay. Okay, der er en eller anden, der bliver ved med at kaste med alle mulige våben. Kan jeg ikke spise noget korn eller sådan noget? Jeg går helt i panik nu. Havde jeg ikke et eller andet sådan food sticks? Det må jeg selvfølgelig ikke taget med. Okay. Okay, fint. Det her special attack, det redder mig altså lidt. Så der er en ulv heroppe. En lille kiste. Ja. Kopper. Okay, kom nu lidt. Lesser health potion. Okay.
Tak for det. Sneak attack. Okay. Fik man den. Jeg ved, der er flere. Der er en af der kastede. Der er en af der kastede med et eller andet før. Og han er deroppe. Lad være med at kaste med et eller andet. Okay. Okay. Jeg kan ikke lide, der er stadig musik, som om der er nogen stadig her. Så er der en lille krabbe her. Er du en? Nej, okay. Jeg skal have alle de memories. Okay, der er også en dernede. Heller bare lige nakke dem alle sammen på en gang. Okay. Fint. Hvad får jeg her? Får jeg et eller andet krabbekød? Raw fish. Okay, man får fisk. Det giver lidt sig selv. Okay, nu føler jeg lidt, jeg har... Okay, nevermind. Oh. Okay, jeg går panik. Okay. Fik jeg lige nogle bukser der? Er de bedre end mine? Legs? Ja, de er. Okay, I'm upgrading, man. Kover over. Seeds, Azure, Beefs. Okay, nu er jeg også totalt locked in her. Hvad skal jeg ikke bruge her? Mos skal jeg nok heller ikke bruge. Fik en lille kniv her. Er den bedre end min? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Okay. Er der andre, så har jeg special attacks. Jeg tænker, der må være flere kister rundt omkring, jeg ikke lige har set ligge. Okay, det var da godt nok nøj. Okay, jeg tænker, det var måske var det. Det var da også fint. Okay, nøjeren. Så. Shit. Og Molle fulgte mig også. Nej, tak Molle, det har jeg slet ikke set. Tusind tak, hvis du stadig er, så tusind tak for at følge mig. Der er lige lidt kår, jeg kan tage med mig. Men ellers så er der jo egentlig ikke så meget her, tror jeg. Okay. Funny. Okay. Så hvad er planen nu? Min plan var jo egentlig at gå rundt og kigge lidt på ting. Og det har jeg jo salt. Og der kan være noget hernede. Det er meget fedt. Meget godt lavet. Salt, okay. For lige lidt. Okay. Men gad vide, om man kan svømme. Du ved, nu er jeg jo her, ikke? Og alt det her, jeg har nu. Gad vide, om man kan svømme derhen. Eller om spillet i teorien sådan stopper en. Fordi det er så early access. Pufferfish, okay. Nye fiske. Jeg tænker, at den stopper mig lige her. Okay. Okay, det kan man godt. Det skal jeg ikke. Okay, ikke endnu. Okay. Det vil så sige, at jeg har fået klaret... Okay, jeg skal lige der på kigge. Og så der tænker jeg, at jeg skal hjem. Nej. Okay. Så man kan godt klare en hel masse mobs på en gang. Okay, der var ikke noget. Kan man få det med? Det kan man sgu. Okay, det er cute, sådan et lille campfire. Det er meget pænt alt det her. No. Der var en bjørn.
Bjørnene er simpelthen så overpowered i det her spil. Hvad er det her? Og det er en rev. Ja, jeg skal nok lade være med at dræbe dig. Se, der er også et eller andet kæmpe hus derovre. Men det bliver en anden gang. Jeg tror ikke... Måske skal du også lave en trappe fra den anden side. Det tror jeg også, jeg skal, ja. Fordi mit hus er herover et eller andet sted. Herover et eller andet sted. Men jeg tror, jeg har lavet en trappe. Altså kun på venstre side, men ikke højre side. Okay. Så kommer markant flere af de der monster om natten, hvilket giver mening. Men hvilke nogle mobs kommer der ellers? Turkey chick. Og det var derinde jeg var tidligere. Jeg blev lige ramt af der. Der var en anden flyvende sådan hvad man kan sige, en flyvende octopus-agtig. Hvilket er mega weird. At der var oppe i luften. Hvis du ser mig fra starten af, hvor jeg spillede Hytale, hvor alt det var helt nyt. Alt er helt nyt. Jeg har ikke spillet mere end det her. Der var den. Så kan I gå ind på min YouTube-kanal, som jeg også har linket herinde. På min Twitch, så er der allerede en masse episoder op nu. Men det var herover. Men jeg fik lige, som I så, de her Projectile Resistance, Physical Resistance 7, Increased Charge Attack Damage by 4%. Torque Warrior Pants. Okay, så man kan godt, når man nakker dem, være heldig, at man så får bedre armor. Fordi Torque Warrior Pants, det er ikke noget, du ved, man kan lave herinde. Okay. Ej, jeg skal have det her. Prøv at se, hvor GG det er så ud. Og så våbne også. Ej. Se det her, mand. Okay, det er så fedt. Skal vi se, om den kommer tilbage, den der trehovedet drage der. Kan jeg overhovedet se noget? Jeg ikke kan se noget. Den var lige herovre. Okay, der er også herovre, jeg kigger på. Det var mit spawn, det var der, hvor jeg spawnede, og så har vi nogle bjerge der. Og derovre, det var Forgotten Temple. Okay, vildt fedt, at man så kan altså komme længere ud. Fordi jeg var der, og så jeg bare alt det der lava herude. Jeg tror ikke, jeg kan finde dragen igen. Men hvis vi ser dragen, så kan I se den på min YouTube-kanal. Jeg var alt for bange for at gå hen og se den her. Nej, der er ikke noget. Ved du hvad? Jeg slutter af for i dag her. Nu har jeg siddet og spillet i kun 1,5 time. Men fruen har købt en... Hvad nu hedder en... Fruen har købt en fastelavnsbolle. Så den skal vi se. Og jeg skal også snart lave mad. Så jeg tror faktisk, det passer rimelig godt på en afslutning her. Men hvis Molle sad inde, hvis nogle af dem, der var fra Molle, inde og se stadigvæk, så vil jeg sige tusind tak for rated. Det var det godt nok mega fedt. Det er ikke noget, jeg har prøvet før at modtage. Jeg har åbenbart fået at vide, at jeg har gjort det en gang mod en anden en, så det var også mega funny. Men mega pæne Molle. Og så hvis der er nogen af dem, der kom fra Molle, der ser med, tusind tak. Det er fedt, at man kan give dem videre på den måde. Jeg vil slutte af for i dag, så tak fordi at Lea, tak fordi du har været med hele vejen, og tak til jer andre, som der sidder og måske kigger. Tak fordi I så den her video. Det har været en interessant video med at kæmpe imod en masse fjender, som jeg slet ikke vidste der var der, og er fundet af, at man kan gå ud i vandet og komme hen på de andre biomes, hvor jeg tænker, man kan få lidt federe loot der.
Så næste episode, der skal jeg få bygget ud på den her, lave nogle trapper, gøre det større, gøre det flottere. Så glæder jeg til det. Tak fordi I så med, og vi ses i det næste. Hej hej.